This is my progress after about 3 weeks of learning Danish. Don't judge me. This video is not scripted. I'm just going to say nonsense. Hi. Mit navn er Language, som jeg lærer dansk, fordi jeg kan rigtig, rigtig godt lide at lære sprog. Jeg elsker det danske udtale. For eksempel, jeg kan ikke sige rød grød med fløde, men jeg vil flytte til Danmark, fordi jeg vil spise rød grød med fløde i Danmark med mange danske mennesker. Kan du forstå mig, hvis du er dansk?